Velkommen til denne uges udgave af Vinduesfiskeren, hvor vi i dag skal se nærmere på en ung polak. Og Kasper, du får lov til at udtale hans navn som den første. Så vil jeg sige, at hans navn det skal udtales som Mateusz Kowalczyk. Okay, den, kan, den tror jeg heller ikke, at jeg kan gøre bedre, den der. Så øh, flot, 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 flot udtale. Mateusz Kowalczyk. Sådan noget. Det kø. Den er, den er, købt. Eller, okay. Nej, udtalen er, spiller er måske ikke. <laughs> <laughs> ja, måske er han købt. Det, det lyder i hvert fald sådan, men det kommer, vi, det kommer vi tilbage til uh, lige om lidt. Først skal jeg lige have præsenteret vores partner her på Vindusviskeren, som gør det muligt for os, at vi kan lave Vindusviskeren hver uge, øh, og at vi kan lave halvrummet, når øh, transfervinduet lukker. Øh, og øh, partner på det program, det er, eller på det her program, ja, selvfølgelig, det er formatbiograf i Ballerup. Der øh, kan jeg jo så lige igen øh, skynde mig at reklamere for, at vi holder deadline Day øh, show ude i format i Ballerup øh, på deadline Day, og vi sender snart noget info ud om, øh, om billetkøb og, øh, og så videre. Øh, nu er der jo begyndt at komme lidt gang i transfervinduet, og Så, vinduet, så øh, der bliver noget at, øh, at snakke om derude. Øh, I øvrigt, så kan man også se alle Brøndbys øh, udbanekampe i formatbiograf. Øh, og det er måske en fordel nu, hvor at udbaneafsnittene de bliver så mega hurtigt udsolgt, så er der i hvert fald et alternativ, hvis man har lyst til at se kampen med, med, med mange andre Brøndby-fans. Anden partner på det her program, det er Energihuset Danmark. Det er... Øh, altså, det, jeg skulle lige sige, det er dem, vi sidder hos og har kontor hos. Det er ikke dem, jeg sidder hos i dag. Øh, det er, øh, det jeg sidder oppe i et drivhus på mit tag øh, i Ørested øh, Så det her er ikke energihuset Danmark. Men, øh, dem øh, er vi rykket ud til i vores øh, nye kontor, så øh, dem kommer jeg også til at høre mere til i, øh, i den kommende tid. Kasper Pedersbæk, Mateusz Gubalcik. Ja. Hvad er han ja. for en? Altså, hvis, vi skal, øh, hvis vi skal tro alt, øh, hvad der bliver skrevet både fra medier og øh, også fra den her øh, polske klub Lots, så er øh, han jo snart Brøndby-spiller. Det, det siges i hvert fald, og man må sige, eftersom der er vel fra den officielle Twitter-konto fra den polske klub, Lots, øh, at de selv annoncerer det, så tænker jeg også, at det, det lugter hen af. Øhm, jamen, det jo Men hvad, hvad, er han for en øh, spiller? Er undskyld. Ja, altså, helt, altså, hvis vi skal sætte uh, den første ramme på ham, øh, så populære termer, det er vel en otter, øh, hvis vi nu skal holde os i de her tal-navne. Øh, øhm, en boks-til-boks øh, midtbanespiller. Øh, det er ikke en sekser, altså det er det ikke. Øh, det er ikke en, en playmaker, en defensiv midtbanespiller i Robra dernedefra. Det er heller ikke en, hvad vil jeg kalde det, en, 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 en traditionelt offensiv midtbanespiller. Det er jo, øh, der, dem findes der jo i mange udgaver, øh, så det er jo ikke, fordi der kun er én ramme. Det er ikke en, hvad skal vi kalde det, øh, jo, der synes man på en måde, det er ikke en Oscar Svarsov. Det, det er ikke, som jeg ser det, det er ikke en konkurrent til ham på den måde i forhold til den rolle. Fordi hvis man bruger den ene eller den anden, er det fordi, man skal have to forskellige kompetencer. Det er ikke det er ikke to en spillere på den konto. Men altså som sagt, det er en ung 19-årig polak, og, og ja, det er jo ikke fordi, man kan påstå, at han har, det er jo et, hvor man siger, at han har spillet, der er meget data og på ham, men han har trods alt spillet en fuld sæson, og der har han for, for lots i den næstbedste polske række, som de jo ikke så rimelig øh, suverænt op, øh, hvor han så har været fastmand igennem hele sidste sæson. Ja, øh, hvordan ser du ham passe ind på det her Brøndbyhold i en 3-5-2, altså hvilken en plads ville han skulle udfordre om? Altså det, det er jo meget klart, at jeg vil en af de to otte øh, pladser, og når det så er sagt, så er det jo så i virkeligheden øh, kun en, øh, fordi jeg kunne dårligt forestille mig, at man, begynder at fjerne Nikolaj Valis fra nogle plads, og eftersom, uden at det skal blive en for lang snak omkring det system lige nu, i det her segment omkring Kovaltic, så synes jeg jo ikke, at det system, der er lige nu, at det er egentlig der, vi får de bedste muligheder ud af for mange spillerne, og i praksis, så er det jo nærmest den ene 8. plads, han skal konkurrere til, og det er jo den, som Greve har udfyldt, og Eftjen kan man udfylde det, jeg vil godt nok over overrasket over, hvis man rykker rundt med brækkerne i forhold til, også til den defensive midtbanerolle, der, der var. Ja, øh, men nu ser du, han også lidt mere altså, ser du ham måske lidt som en, hvis man kan tale om sådan en erstatning øh, for Christian Kabis, Anis Slimane, altså er det det, vi er ude i øh, her? S det er jo svært at næsten at kalde, at kalde en erstatning for, for Cabis, øh, alt det mente, at han nærmest dårlig nok har spillet øh, for Brøndby, og sidst han vel fik rigtig reelle competitive minutter, det var jo sidste år, øh, det var lidt det års start snart, som venstre og ikke? Øhm, ja, hvis, hvis man skal sætte ham mere i en rolle, eller i hvert fald i en forhold til spiller, så vil jeg sige, så det er mere en Mathias Greve, end det er noget andet. Øh, det er ikke en, altså, det er ikke en playmaker, eller Nikola Wallis måske, øh, det er ikke en defensiv Europa som Radosvits. det er ikke... Øh, det er ikke på samme måde den her... Øh, altså, ja, nu siger jeg, altså, hvis man forestiller sig, at Svartov, han øh, er oppe i den forreste kæde og falder ned i banen, så vil jeg mere sige, at kan have mere spilleren, som øh, kommer fra midtbanen og løber frem i banen, hvis man kan sige det sådan. Øh, og der må man sige, at altså, kan er meget energisk, han er stærk, øh, en spiller, som konstant i bevægelse, øh, han, øh, han er god til at flytte bolden også med fødderne, altså drive bolden fremad. Men især han, har han vist sig til at der mange af målene. Øh, han scorede en sidste sæson nu her for, for Lodz. Det kommer faktisk af, hvis ikke, jeg tror faktisk, at alle, alle seks kom, øh, efter at han ankommer nu siger, i feltet i anden bølge, øh, og han ligesom, nu siger, fylder feltet op. Øh, og det er jo lidt det, som, som man nogle gange har efterspurgt, det er jo flere folk i feltet. Det er jo der, hvor han, han ligesom har sine styrker. Han, han kommer i boksen, og han løber de her tomme zoner, øh, som han kan se, der ikke bliver forsvaret. Øh det er sådan, det sådan med, øh, med, hvad skal vi sige, i, når ens hold er i processen. Imod bolden, jamen han, arbejder træt Du, kan ikke, du kan ikke sætte en finger på arbejdsindsatsen. Du kan ikke sætte en finger på, at han, altså, han, han arbejder begge veje. Altså det er virkelig felt til felt. Øh, og det er ikke, det er ikke en, der, der svarer sig selv. Øh, går gerne, øh, altså lukker rummen af, lukker zonerne ned, tager øh, tager tilbageløbende, der er slet ikke noget der. Øh, det er bare ikke den der traditionelle, hvad skal vi kalde det, boksbeskytter øh, for et forsvar. Altså det er ikke den her sekser, det er ikke den her Playmaker dernede. Er det et, øh, et køb det her, som giver mening for dig, Kasper? Jeg er overrasket. Øhm, lad os sige det sådan. Øh, det, er ikke, det, det er jo ikke sådan, at fordi at man tænker, det er da ikke mest åbenlyse spiller, at han så selvfølgelig ikke kan passe ind, eller kan få succes. Men det, det overrasker mig alt en mente, at man ser på en midtbane nu som ja, beskrevet, er så låst i pladserne, og det er jo ikke, det her, det er jo ikke en vinkbakke, man kører. Det vil sige, der er ikke, det er ikke de to vinkbakker, du kører den her 3-5-2, han i spil til. Han har ikke stopper, det er heller ikke der han er i spil. Han har heller ikke angriber, så det er heller ikke de to pladser, han er i spil. Der er tre centrale pladser, han er i spil til. Sekserrollen, det, det er han heller ikke. Jamen, så er der to roller tilbage, som han et, et eller andet sted øh, er i spil til, eller to pladser. Og, ja, midtbanen kan hurtigt blive tyndt på Brøndby's hold lige nu, fordi <laughs> igen, det virker paradoxalt men holdet har jo mange midtbanespillere lige nu, men lav kvalitet, der er jo meget der skal ryddes op i den trup og et eller andet sted, hvis man så forestiller sig at siger, fint, der er øh, Joe Bell, der er væk, der er Joe Bertram Kvist der er ikke i realiteten, er i spil til minutter lige nu øh, men måske med noget, en udlejning, måske med noget erfaring, bliver god nok en Radotivis, som vi ikke ved, hvor står Kabis er på vej væk, Marinus Larsen, han har heller ingen fremtid i men så er der lige pludselig ikke mange spillere tilbage til den rolle, eller til midtbanen men igen det er bare mange spillere lige nu, og det er et sted, hvor jeg vil sige, det er ikke den prioritet, og igen, nu har jeg siddet og set ham på video nu, på bagkanten af det her, det er selvfølgelig altid nemt at sige, hvis Brøndby har set noget i en udvikling over lang tid, så jeg vil jeg sige, fint, men fair nok, det er jo ikke sådan, at jeg har et øje på hver spiller, og kan sige, at hans potentiale er, er så stort, eller er så lille, så jeg fatter det ikke, eller at det her, det er den næste Frank Lampard på, som, som bokser midtbanespiller, som, som, som Brøndby kører der, jeg vil bare sige, det er ikke der, hvor jeg lige nu står og tænker, det er da det mest åbenlyse at købe. Nej, altså, hvordan kan, kan, vi, kan vi vurdere hans niveau ud fra det video, der er tilgængeligt? Altså, jeg, jeg skal sgu ærligt indrømme, men jeg ved ikke, hvor, hvor højt niveau den, den næstbedste polske række er. Man kan sige, det er jo selvfølgelig altid positivt, når spillere spiller mange seniorminutter og har impact i en ung alder. Øhm, men vi har også bare set med en spiller som også Caffellinius, som, altså, som også kom fra en et lavere niveau i Sverige, men spillede mange seniorminutter og gjorde det godt der, at skridtet er bare enormt stort. Ja. Altså han, han har, hvad, man kan, altså, hvad der er set på video, så har han fysikken med sig. Altså det er ikke en, det er ikke en spiller, som, som halter på det punkt. Altså hvor han halter i virkeligheden, det er måske der, hvor man siger, okay, øh, han, han skal blive klogere, dygtig øh, dygtigere til at finde ud af, hvor fanden han, han skal løbe hen. Altså hvilket rum skal han, skal han øh, stille sig i? Hvilke, øh, kan, der være, øh, kan der være i at, og, øh, og placere sig, hvad skal vi sige, klogere fra starten, i stedet for og skulle halse efter løb og lukke rummet, jamen hvad nu som man stiller sig fra starten af, øh, det mod bolden, jamen, med bolden kan man sige, okay fint, kan man blive klogere, altså det, det, kan man altid, men kan man blive dygtigere til at bruge kræfterne fornuftigt. Der hvor det overrasker mig, det er, at jamen, det er jo hvis den her øh, købspris øh, matcher, som, som der har været nævnt i medierne, jamen, så er det jo en spiller, som skal, som skal tage minutter, øh, og det skal han ja, der, der bliver ekstra blevet berettet om 10 millioner danske kroner. Og det er jo der, hvor man siger, enten så er der nogen, der har set noget, jamen, som vi ikke kan se på, på det videomateriale, altså, det kan godt være, at jeg sidder og ser det på Timers video med ham i går, men det er jo ikke det samme som at se ham i lad os sige, 10 fulde kampe, og sidde og se hans off-ball movements, men der, man skal se noget, hvor jeg siger, det, det, igen, det er, ikke, det er ikke en dårlig spil, det er ikke sådan, at jeg tænker, gud, hvor er det nogen, altså det var helt hul i hovedet, men det er også der, hvor jeg siger sige, at jeg er over, at man efter en sæson i næstbedste polske række måske kan blive 10 millioner værd, og Brøndby siger, fint, vi er off. Også fordi de penge indikerer jo, at man skal spille, og man skal spille minutter. Fordi altså bliver, du 22, og ikke, bliver han 22 eller 21 og er ikke rigtig spillet fast, jamen hvad står man så med? Så står man jo ikke rigtig med, med, med noget, der har et, et, et aktiv, der har genereret værdi. Nej, det, det er sådan lidt det, jeg har ved, ved, ved det her. Jeg, jeg kan jo egentlig godt lide sådan... Øh... Strategien om også at supplere masterclass med øh, store talenter udefra. Um men jeg er enig med dig i, at man, man, hvis, hvis købsprisen er deroppe af, og han er 19 år, han er jo ikke 16 år, han er ikke 17 år, øhm, så, så, så skal han jo spille nu, som du siger. Han skal tage mange minutter nu, hvis man skal op og sælge ham for lad os sige 30-40 millioner, som jo i hvert fald vil være et minimum, før det giver mening, fordi der også kommer nogle afskrivninger oveni over en årrække osv. Så, videre, ikke? Altså, så det er jo, så det er jo, man kan sige. Øhm, nemmere penge, så jeg laver godsøjen til dem, der lytter med på podcast, og dem på video, de kan godt se det, men øh, hvis, du, hvis du spiller med Nati for eksempel, og sælger ham, fordi der har du ikke lagt et, uh, transfer, en stor transfersum i ham for eksempel. Nej, og så vil jeg sige, at den altså, game af det her kan jo selvfølgelig være, jamen går Jesper Sørensen ind og skifter system øh, om fire kampe, er det fordi han mangler brækkerne lige nu øh, til at gøre noget andet? Uh, spiller man en 4-3-3 hvor der lige pludselig kommer en, en masse flere spillere, altså, hvor jeg jo i virkeligheden synes altså Brøndby, ironisk nok, for første gang uh, i jeg ved ikke hvor mange år, så har Brøndby faktisk en trup, der har kvalitativt uh, vil give mening at spille i en 4-3-3, men, men gør med det om, uh, ja, lad os sige fire kampe, whatever, jamen så, så er der nogle pladser og nogle åbninger, som gør at man at det, kan blive, altså, det, det giver mening også for at få flere midtbanespillere, fordi så vil Valle måske forsvinde op som venstre og indadgående angriber men lige nu, der er bare, altså min store anke der, det er, at lige nu er der så få roller, og det er, det er ikke, det ikke en bekymring på kort sigt for, for udviklingen af masterclass spillere fordi hvis du ser på altså, det, der er kommet op, at dem, der er i spil lige nu, jamen Marin Larsen, ham ser ikke som aktuelt i Brøndby fremover, når hans kontrakt udløber. Bertram Kvist konkurrerer jo ikke om en central midtbanesplads hvad hedder det, plads lige her nu, og skal måske endda på udleje for at blive god nok, og så kan man sige, så, så er der nogle Narti nati øh, i spil, men, men det er jo ikke én spiller, som han tager minutter, som, som det handler om, at han er 16 år. Altså, han skal nok få sin tid, og han skal nok få sine minutter. Det er, ikke, det, er, det er jeg ikke så meget bekymret for. Jeg tænker mere, de andre, som den her unge på lagt kvart, Sorry, ikke, jeg, skal jeg du, fald, du faldt lige ud, efter du nævnte Noah Nati. Jeg tænkte, dem, dem vil jeg gerne lige høre, hvad du sagde til den. Jeg siger, jeg er ikke, med Noah Nati, jeg, er, jeg er ikke bekymret på den uh, lange bane for hans uh, rolle. Jeg er ikke bekymret for, fordi han skal, han skal nok få sine minutter. Jeg, jeg, vil sige, jeg ser ikke ham som aktuelt til starten nu nu. Jeg ser heller ikke Kovalsik som en... I virkeligheden ser ikke Kovalsik konkurrerer øh, hans konkurrent er ikke nogen Nati. Problemet for Kovalsik, det må være, hvis hans konkurrent er Nikolaj Valis, Håkan Eftjen, Mathias Greve. Det synes jeg er et større problem. Fordi så er det, man, man, man i den system, man spiller, det setup, man spiller hele nu. Jamen, men er det, er det en, altså, hvem er det så, man skal bænke? Altså, er det et af sine dyre stjernekøb? Er det et ung polsk spiller, som man givetvis har købt for mange millioner? Det, det er jo der, hvor jeg vil sige, at jeg, jeg, er ikke jeg måske undrer mig lidt lige nu på den korte bane. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg glæder mig til, det her køb bliver officielt, og der, der, der kommer nogle ord fra, fra CV om, omkring tankerne bag det her, øh, det her køb, fordi øh, jeg, jeg kan sådan set godt følge det, du siger omkring Nati. Altså, der er jo en forskel på to år på dem. Nati er 17 øh, og, øh, og ham her, Kovalecik, er 19. Så, så selvfølgelig er der en, en, en forskel, også niveaumæssigt, og Kovalecik vil nok være mere klar til at tage nogle minutter nu. Men jeg synes bare, det. Der, der er et helt sådan, øh, strukturelt, altså øh, strategisk problem i at hente 19-årige spillere ind. Vi har, hvis man tror på Narti, og det gør jeg, altså det, det, jeg, jeg har set ham spille rigtig mange u 19-kampe Han ham, der kan sagtens komme til at spille Superliga. Han skal bare have nogle chancer. Jeg siger ikke, at han skal starte ind, men han skal have nogle små indhop her og der. Giv ham 5 minutter her, fem minutter der. Øhm, men det kan vi jo ikke engang give Oscar og lige nu. Men problemet, det er min pointe, min pointe, og det er faktisk lidt det samme problem som vi står i med Svartø eller vi kommer til at stå i Det er at nu har Nati har landet over til bærekontrakten Lige om lidt Og hvorfor skulle han forlænge med Brøndby øh, hvis han kan se at at han ikke kommer til at tage øh, ret mange minutter fordi nu er der lige kommet en spiller ind for ham her. Altså der ikke er det der perspektiv inden for, det, inden for den kontraktperiode han har tilbage. Hvorfor skulle han så forlænge med Brøndby? Og det er det, der godt kan bekymre mig en lille smule. Og det er jo egentlig det samme med svaretov, fordi hvis han heller ikke kan se der ligger øh, minutter nok inden for hans kontraktperiode, jamen, så kan jeg da også blive bange for, at han ikke har lyst til at forlænge med Brøndby. Og så kan Brøndby lige pludselig ende med at stå i en sindssygt dårlig forhandlingssituation omkring de her unge spillere. Og jeg er helt med på, at de skal være gode nok, før de skal spille. Øhm, men, øh, men, men det kan bare hurtigt blive et problem, hvis. Øh, hvis, hvis der kommer for mange sten på, øh, på vejen. Og, og ham her, Kowalczyk, det er slet ikke en kritik mod ham, fordi han kan sagtens komme Ej. ind og vise sig at være et fantastisk indkøb, øh, og, og, og kan slå greve af, eller af. altså det, det vil jeg slet ikke afvise. Det er, min anke, i det her, er mere den øh, konstruktion, som Brøndby-truppen er i lige nu, øh, eller bygget på lige nu, den måde, den er konstrueret på, end det er Kowalczyk. Kowalczyk i sig selv kan, kan altså, snilt vise at være en fin nok transfer, det er mere, øh, altså det her, det føles lidt som om, at øh, altså du har fået en, hvis jeg var Jesper Sørensen lige nu, så ville jeg føle, at jeg havde fået en Lego-klodser, og ikke nogen manual til, hvad fanden jeg skal bygge. Øh, fordi jeg synes simpelthen, at der er for store øh, strukturelle udfordringer i den trup, der er lige nu i Brøndby. Ja, eller fået en eller anden øh, kæmpe reol med hjem fra IKEA, altså good luck med at bygge den, uden at vide, at <laughs> du bygger ja. efter, hvad jeg vil dø. Men jeg, jeg ved jo, Kasper, det er lidt, det er lidt en kæphest for dig efterhånden, det her øh, system, fordi du synes ikke, det er sådan optimalt for, øh, for truppen? Jeg, jeg, har intet, jeg har intet imod øh, 3-5-2, øh, eller nogle andre systemer, for den skyld. Men hvis man ser på de aktive vi har i, i truppen, og jeg synes lidt, at øh, det er jo især Det spil, altså det valgeste Eftien, øh, det er generelt bare det her med at få mere, altså VAS for den sags skyld også, jamen lige nu har du Åh oh nej, Nå, forbindelse er der stadigvæk. Yeah. Oh ja, ja. Åh ja, den har drillet lidt i dag. Uh, nej, men jeg synes, der er for mange spillere, som et eller andet sted bliver skubbet lidt rundt på, på noget, som ikke uh, er deres bedste, uh, for, at få, altså for ligesom at få noget output af det. Uh, så synes jeg, der er for mange spillere, der bliver, der bliver skubbet lidt for meget rundt. Jeg synes, det er synd og skam, uh, når man nu har den kvalitet i spillertruppen, man, man har lige her nu, uh, så synes jeg, det er... Det, ja det er øh, men et eller andet sted, så er Brøndby's spillertrup, som jeg også har sagt, så er det lige nu en mudret omgang med for, for, lav kvalitet i bunden, og med for mange spillere, som ingen fremtid har, med mange spillere, der er for langt fra spilletid, og et eller andet sted, så skal man kotte det der bløde mellemlag væk, øh, for at lade jeg, nu er det, det være forkert, men la bunden af truppen blive udgjort af en Nonarti. En, ja, for den sags skyld også en, en, en Kowalsik, øh, hvis når han kommer, jamen gør plads til dem frem for, at der skal være for mange træningskejler, fordi der er jo en række spillere, for hvem det åbent lys, der er ingen fremtid er i Brøndby, og som bare skal videre. Ja, og der er det jo fint, altså, at hvis den her bund, Øh, som du taler om, er, altså, der, der bliver meget talt meget om sådan timeglas øh, modeller andre steder. Ikke? Altså, hvis, vi bunden af timeglas udgøres af, af, unge spillere, som nogen fra egen og nogen kan være Kovalchik-typer. Øh, og det, det er jo også det, jeg synes, den her Kovalchik-transfer er sådan et, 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 øh, et, skridt i den rigtige retning på det her med, at jamen, han er ikke 22 og spiller i den næstbedste polske række, eller i den i en norsk middagklub. Altså, han, han er 19 år. Så øh, der er sådan, trods alt lidt mere perspektiv i at hente en 19-årig og prøve at udvikle på ham, end der er i at prøve at hente en 22-årig, fordi der er som regel en grund til, at man som 22-årig spiller i Viking, øh, eller, eller hvor vi har hentet spillere før. Så jeg, så jeg synes, altså jeg synes det er lidt spændende, det må øh, jeg sige. Jeg glæder mig til at se ham her, Kovalchik, og hvor, hvor god han egentlig er. Jeg øh, synes, han har nogle, i hvert fald baseret på, hvad du fortæller om Kasper, nogle kompetencer, som vi ikke har sindssygt mange af på midtbanen i forvejen. Øh, så... Øh, spændende, er, men, også spændende. Med en, men også med en, men øh, også læringskurve, som skal gå kontinuerligt stejlt opad, for det bliver, øh, For det kan bevæge sig i retning af at blive noget der øh, ja, bliver til andet end det der lugter af en, øh, hvad skal vi kalde det, øh, øh, hvor man tænker ham her, ham kan man øh, tage, plukke, udvikle selv igen for en, en masse millioner nogle år senere. Men det overrasker jo nok os begge to lidt, det her med, at, øh, at det er en otter, øh, der kommer før en 6er For vi har jo talt enormt meget om en er gennem hele transfervinduet ja. her. Jeg er da også helt sikker på, at øh, det stadigvæk er noget, de har, øh, har planer om at hente ude i Brøndby. Men det tyder ikke på, at der er nogen, øh, der står og får taget, øh, får taget pressebilleder ude på Brøndby Stadion til den her 6'er-position lige nu. Der var jo lidt snak tidligere på ugen om øh, Emil Bohinen. Jeg ved ikke, hvor meget det var et rygte med hold i virkeligheden Jeg tror da helt sikkert, at han er en spiller, Brøndby har kigget på Men uh, som vi hørte, så, så bliver den også uh, svær Hvis den overhovedet bliver mulig så, så det er ikke egentlig, vi kommer til at bruge sindssygt meget tid på Men jeg ved bare, Kasper, du havde håbet uh, Ja, altså det må jeg det må sige uh, Ung skandinavisk spiller, uh, 24 år Spillede, uh, ja nu det mindre med uh, se landskampe høj, 1,89, øh, et fremhavnet venstreben, øh, virkelig tægt dygtig, var forbi Rusland og jeg SKA, før han så røg til Salerni Tana, tror jeg det er, den, den hedder øh, nede i Italien, den klub. Øh, hårde arbejdet, tungtaklende, tung taklende, arbejdsom, øh, dødbolde øh, med det venstre ben. Øh, teknisk stærk, øh, var god til at farve lederet i banen, god teknik, øh, god til at, at have bolden under pres, Øhm, altså på mange måder en, en, en type hen af det Christian Nørgaard udvikler sig til øh, i sin tid i Brøndby men, men altså som du siger, hvis, hvis den ikke bliver aktuel så vil jeg sige, så er det en af de transer hvor jeg vil ære mig lidt altså selvfølgelig afhængig af hvad der kommer ind. Men, men igen, hvis du siger til mig her nu at han var en mulighed, så vil jeg godt nok være ærgerlig over hvis, hvis den af en eller anden grund ikke øh, kunne lade sig gøre Altså, det er i hvert fald en spiller, som, som Brøndby selvfølgelig har været interesseret i. Jeg ved ikke, hvor konkret det overhovedet, om der overhovedet har været forhandlinger med Salinitana. Aner det ikke. Øhm, men, øhm, men som jeg hører det lige nu, så er det i hvert fald en spiller, som, øhm, som er på den svære hylde. Og så kan det jo godt være, at det er sådan en mulighed, der opstår sent i transfervinduet. Hvem ved? Mm -hmm. det, det må vi jo se på. Men så holder vi i hvert fald navnet varmt. Så lad være med at smide dine noter ud, Kasper. Det kan være, at vi får brug for dem <laughs> ja. på et senere tidspunkt, når vi skal tale om hvis vi skal tale om ham her igen på et andet tidspunkt. Så her til sidst vil jeg også gerne lige høre dig lidt til, fordi vi har jo været lidt inde på det der med, den det er en kæmpe stor trup lige nu. Altså, hvorfor sker der ikke noget på udgangssiden? Ja, yeah, det er vel en kombination af, at øh, markedet heller ikke efterspørger øh, den mellemvare Brøndby har i truppen, øh, og måske øh, også måske et tegn på, at øh, eller hvad hedder det, i hvert fald en venten på, at øh, transfermarkedet i Sverige og, og Norge også åbner, øh, hvor man måske kan, kan få skibet noget af, af den overflødighedsvare, man har i, i truppen sted til Ja, og de åbner jo snart, men der er faktisk også en anden ting, apropos de her norske og svenske markeder, som, som er lidt interessant, altså fordi vi, vi, har da talt meget om hjemme i huset, om, om vi ikke skulle tage til Malmø og, og, og shoppe eller handle eller andet, fordi den svenske krone så lav, den norske krone er også så lav. Altså, jeg er lidt spændt på, om det kommer til at få indflydelse på, altså vi plejer også rigtig mange transfers fra Danmark til Sverige og Norge, øh, både sommer og vinter, øh, og jeg er spændt på, om det kommer til at få en indflydelse, fordi det har jo indflydelse på alle mulige andre Øh, alle mulige andre økonomier, øh, at, at øh, den svenske og norske krone er så lav i forhold til, hvad de kan tilbyde løn, eller hvad de kan betale i transfer osv. Så, videre. så det du siger, det er, at Joe Bell, han, han vil koste 15 millioner norske nu? Jeg ved ikke, om, om, det måske er bedre at prøve at se, om vi kan sende Joe Bell til MLS, hvis der virkelig er interesse derovre Ja, det er, i hvert fald, det er i hvert fald en af de spillere, som ja, jeg, jeg er ærgerlig over. at øh, han, han aldrig, Fik kom kontinuerligt op i omdrejninger øh, Der var nogle gode takter men, men det er også et punkt hvor det er Det er ude af døren ham Ja vi må se om der snart kommer gang I øh, svingdøren på udsiden også Fordi ellers så bliver der snart trangt ned i omklædningsrummet Hvor jeg tror seriøst faktisk ikke der er plads Til alle de spillere der er lige nu øhm, Slet ikke når de også har, har 19 spillere der træner med Så bliver, så bliver det rigtig svært ej, det er jo, og det er også for mig et punkt, der er på, på højde med øh, med erhverv. Øh, en sekser og en keeper. det er der simpelthen skal ryddes op. Der er, som jeg også sagde tidligere i, i optagelsen nu her, der er for mange. Altså når man kigger på Brøndby's hjemmeside og under forsvarsspiller alene øh, i Øreste finder 11 spillere derinde, så er det et tegn på, at, øh, at man skal. Karsten Magne, han skal fryde op på sit værelse. <laughs> Ja, øh, må ikke, der, der begynder at ske noget der. En ny keeper har vi sandsynligvis ikke øh, på søndag, så der bliver det good old Thomas Mikkelsen, Mirakelsen, der skal stå igen mod øh, OB, men øh, så må vi se, om der, om der begynder at ske noget på keeperposten i, i, næste uge. har vi jo hørt meget omkring ham her, Liv på Valstedt, og at det norske transfervindue, som bekendt åbner den 1. august, hvor de så kan hente en erstatning ind, og at han skal stå den her kamp mod Rosenborg. Det, øh, og man kunne læse meget godt beskrevet i, i BT. Så lad os se, om ikke der kommer en keyboard, vi skal tale om i næste uge. Nu har vi talt meget om Kowalczyk og en stor trup, og spillestil osv., så videre. Så lad os lukke ned. Men hvis man har set den her udsendelse på, på YouTube, så har man i hvert fald kunne se, at det blev mørkt bag mig. Altså fra vi startede, der var det meget lyst, og nu er det mørkt. Det er også fordi, vi har haft en teknisk afbrydelse. Men øh, vi skal slutte nu, Kasper. Tak for, at du var med. Ja, selv tak. Tak til vores partner Formatbiograf og Energihuset Danmark. Den er altså største tak. Den går selvfølgelig til jer, som ser med, eller som lytter med. Uden jer ingen vinduesvæsker. Uden jer ingen halvrum. Øh, så øh, tak til jer. Vi er tilbage igen i næste uge, eller hvis der sker noget breaking. Så øh, vi lyttes ved, eller ses.